Acorn. Okay, folkens. Lad os snakke om Roskilde Festival på Fresco her og her. Han minder mest om pesto. Jeg ved ikke. I er super cool, men hvad jeg mest siger, det er, at jeg lugter gul. Alt hvad jeg har lyst til at sige, det er, at den her aften, den har lyst til at blive historie. Men mest af alt, Fresco, han står og pulser sin glorie. Hvad jeg ellers har lyst til at sige, jo, min pik er våd. Det er fordi, hans mor er pissekåd. Hans mor, jeg var sammen med hende i nat. Og hvis det ikke var for hende, så havde jeg kaldt min egen kæreste en skat. Folkens, jeg elsker jer. Hvis det ikke havde været for jer, så havde jeg været her til grin og suttet jeres pik. Vi trækker det på Fresco. Det emne har vi haft. Trækket kongehuset. Kongehuset. Ja, vi kører. Pilfinger! Jeg scorer alle kvinder, om de er singler, ligesom pilfinger. Men hey, jeg ved godt, jeg er beruset, og hvem er royal, jeg bor i kongehuset. Men jeg ved godt, du er for ringen, så du sidder om min finger omkring. Jo, helt ærligt, Mark the Maniac. Nej, han burde heller kalde sig Mark, jeg er rimelig whack. Jo, så hør her, jeg vil sige tak til en lapdance her fra Mark. Hvis du så vil gøre det ved at blive lade, du kan gå ind og lave en lapdance for dronning Margrethe. Jo, du drejer rundt som Michael Jackson, og det vil jeg nok sige, du er en mand, der er i action. Jo, men dine sko, de er ikke fundet, og du ved udmærket godt, at Fresco har vundet. Jo, jeg drikker rigtig mange pils, han nævnte min mor, og apropos din mor, så skulle jeg hilse. Jo, så jeg ved godt, at han er den, jeg mødte, og din mor skylder sig sin første fødte. Jo, jeg siger mange tak, og hendes første fødte var grim og blev kaldt for Mark. Jo, jeg synes bare, det var ærgerligt, at du var så grim og hed Mark, du grim bogstaveligt. Kunne I høre, hvad han sagde? Ja. Nej. Så bare glad. Vi har fået et nyt emne, som er en titel af en Kim Larsen sang, som hedder Køb bananer. Køb bananer. Held og lykke. Tommy T! Den her går til Fresco. Hey Fresco, vær sød og køb nogle bananer, for jeg vil nødt til, du var klar til at købe nogle ananas. Gider jeg penge til at købe min pik? Og du er så sød til at sutte en andens flæk. Du har rødt tøj på, og det er smart og sødt, men gider du ikke have, fordi så ville jeg synes, du var flækkeren. Din mor, jeg mødte hende i går. Lad os nu snakke om mor-jokes, fordi din mor, hun har smadret sjov. Apropos rødt tøj. Jeg var i hen for Maurits. De havde udsalg. Jeg købte noget undertøj, det hedder Marathon Sport. Jeg snyder for rapperen til at grine til det. Det er næste måned, altså. Giver du op? Inden der bliver givet op, så har vi trukket et emne, der hedder Ludo. Glem ikke, at der er en freestyle-runde. Ludo! Ludo. Move on! Connection! Context! Ja. Mark, stop! Nu slipper ham der Mark the Maniac, men jeg synes, han er lige så stor som en ludobrik. Jo, du kan også flashe dit lem. Jeg har slået en sekser, og nu er du slået hjem. Jo, så helt ærligt, jeg
god til judo, og du er en af dem, der er rigtig dårlig til ludo. Jo, så ved jeg godt, han kunne spille sudoku, men han kan ikke engang finde ud af at spille ludo. Jo, jeg ved godt, du er en, der gerne vil dame, men helt ærligt, du ludoman. Jo, så du er en fucking gambler, og jeg ved også godt, du er en fucking wanker. Jo, jeg ved godt, han er en, der vil knække, men han kan godt lide den enarmede 20 knæk. Jo, så ved jeg, du vil tro mig, vil du gamble med ludo, eller skal vi spille poker? Jo, jeg ved godt, han er god til tæsk. Det er frisk her, jeg har fanget mig en guldfisk. Ja, du må hellere tro på mig. Jeg fisker guldfisk, jeg er en pokerhej. Jo, så du må være ham der, den dumme. Kan du ikke bare gå ned og tage bunden? Du er dårlig til rap, du er mere god til at gå ned af den her trap. Jo, så ved jeg godt, du er så svag for ham der, han er mere nede ved at lave elevator. Mange tak. Der skal have, det behøver vi ikke efter det. Freestyle-runden. Fantastisk. Skal jeg starte? Ja, du skal starte. Let's do this. Suspect! Værsgo. Jeg elsker dig. Lad os gøre det her. Okay, Flasko, du går i det store tøj. Men lad mig sige, din mor, hun kan ikke lide meget løg. Hun elsker bøge uden løg. Og det er fordi, jeg er glad for støj. Men det er ikke noget at gøre med dit hår. Du mangler det. Og det er fordi, du fucking knipper for. Dine sko, hvor har du fået dem hen? Praktiser, de holder længere henne. Har noget at gøre med, at du mangler dine ører. Jeg tager bedre med din mor, det kan du med det at gøre. Briller, dem har du heller ikke. Jeg tager ved på, at du gerne vil betale penge for at suge en pæk. Din næse, den er ikke særlig stor, men det gør ikke noget, fordi jeg knæppede din fucking mor. Og det er ikke den første af dem. Du har 3 mødre, og jeg har fucking suttet pik på mad. Hvad vil I gøre? Jeg er for sej. Men til gengæld, han har en tattoo. Den er flot, ikke? Der står gadetalent på den. Det bliver et svært comeback. Med alt muligt held og lykke. Hold da kæft. Jeg skal lige grine af. Og jeg troede tømmermænd var slemt, ikke? Jeg er klar. Vi kører. Jo. Jeg har givet talent, det er ikke noget den bøsse har. Jeg kan brække hans næse med et spøgelsespark. Jo, idioten han gjorde det. Han må en af være dem, der virkelig gjorde det. Barberede sin bryst, fordi han havde lyst. Og han suttede på min pik, for han synes det var en trøst. Jo, så ved jeg godt, hvad du tror. Det er som om du virkelig er glad for min mor. Men helt ærligt, du må komme langt væk herfra. Jeg har nemlig lægget arm med din far. Jo, så ved jeg godt, at han hader mig. Og det er også kun fordi jeg er hans fader. Jo, du er en idiot, nu danser han. Hallo, hvordan fanden kan den mand være heroppe, mand? Se lige på de der underbukser. Han følger de helt dårligste instrukser. Jeg ved ikke, om det er en kvinde, der kan lide, men ham her minder meget mere om ham der Cindy Lee. Jo, så du er en fucking idiot. Jeg er nok nærmere mere et stilikon. Du er en bøsse, og du skal bare vide, at du er en af dem, der godt kan lide at sluge det hvide.